Hej, Bent og Jutta. Mange tak for sidst. Det var rigtig hyggeligt. Det var så en skam, vi ikke nåede at vi kiggede på antennen, mens vi var der. Men vi havde en aftale om at skulle aflevere bilen 1:30, så og da det tager 3 timer at køre hjem derfra, så var det ved at være 10. Så vi prøver lige sådan med en lille film her fra Munkebo af. Dejligt vejr. Campingvognen står ude i haven. Klar til afgang i morgen. Og her har vi antennen. To små antenner. Selve boksen. Og så et kabellak over til en samleboks herovre. Derfra går ledningen til stikkontakt. Og den anden ledning her, den skal så ind i computeren. Så vi kan ramme hullet. Sådan. Så har vi mor Birte med hunden. Og så må vi jo prøve at se, om vi kan få den til at køre. Vi kører ned og starter ned på internettet. Dimpam. Så kører den jo rimelig hurtigt op. Går vi op på adressen deroppe. Den er på der. Så prøver vi at søge en gang. Nu scanner den og ser, hvor mange stationer den kan finde, eller kanaler. Det har den så gjort her. Det er så dem der, den har fanget. Den er bare taget her fra vindueskarmen, som den står her. Det kunne måske have givet noget mere, hvis vi går udenfor og sætter den op. Det jo. Men vi prøver at hoppe på en af dem. Skal vi lige og bekræfte, at vi har valgt den der. Og så skal vi over og save og reload. Og så er det sidste step op og trykke på den djævel der. Og så er det, at vi skal tage en kop kaffe og knuppe os selv ind i sololie. I mellemtiden, mens den hakker ind på den. Det tager lidt tid. Men det der er værst, synes jeg, det er den der 24 volt. Der skal kobles over i boksen her. Det fylder jo det hele. Irritationsmoment også. I forhold til den anden, der satte vi bare stikket i. Så. Og vi venter stadig. Og der er ikke klippet i det. Det er den tid, det tager. Så. Det er ikke meget, der ligger smasker her. Det er hunden, der er ved at gøre sig pæn og lækker. Så skulle vi være på. Går vi lige en tur ned i hjørnet dernede, så jeg se, den er koblet ind. Så tager vi lige stikket ud af den.
Og den er tilsluttet Asus nu. Jeg ved ikke, om du kan se det. Nu går vi ned og tager Genius og opret forbindelse. Så er vi på det. Og så kan vi gå ind på campingferie for eksempel, som jeg har liggende der som fast en. Så er vi på. Det er på antennen. Så det går meget fint. Den er lidt stor, så kører den lige lidt ned i størrelse. En campingstige vi kan gå over på. Det virker rimelig fint. Så kan vi jo prøve her på telefonen. Så forbinder det ind til antennen også. Så er den tilsluttet det også. Den kører sådan lidt langsomt, den gamle telefon her, men den kan da endnu. Så. Og da vi skal til Forborg, så er det rart at se, hvordan vejret er dernede. Jeg ved ikke, hvor meget du får ud af det her, men du skal være velkommen til at komme og kigge på det over på Absalon, når vi nu kommer det i år. Så det var sådan set bare lige det, jeg vil prøve at vise dig her. Så tak for sidst. Hej.